skal man også forvente, at de bliver livlige. Ellers så vil jeg nærmest være skuffet. Men sådan en lyd som en klappelyd kan godt få hen og blive det, jeg kalder neutral. At den bliver neutral, fordi den har ingen lyd. Den har ingen betydning. Så den kan blive neutral, ved at den ikke har nogen betydning. Lad os nu sige, at hjemme hos jeg oplever, at jeres voksen hun reagerer kraftigt på, at der bliver banket på døren. Det er jo fordi, de ved, at banken betyder, at der kommer nogen. Hvis vi gerne vil neutralisere den lyd, så hunden ikke reagerer psykisk eller fysisk på det, så er det jo bare, at I skal have nogen til at banke på døren i en times tid eller to om dagen, uden at I åbner døren og gør noget ved det. Hvilket betyder, at valpen, hunden, vender sig til, at lyden ikke har nogen betydning. Instinktivt ved de ikke, hvad det betyder, andet. De kan fornemme, at lyden er livlig og ny. Først og fremmest ny. Og I husker selvfølgelig, hvis de bider i mig, hvis de bider i mine fingre, så giver jeg dem en ubehag. Bider de i mit tøj, giver jeg dem en ubehag. Lægger jeg også mærke til, at jeg ikke giver mig mange ubehag mere, fordi de er begyndt at forstå det, de er begyndt at fravælge det. Ja. Når de kan faktisk se, hvad de siger der, det skal jeg lige huske. Vi skal da lige her på den anden side. Kom der, se der her. Så kan vi bedre se der. Pink. Du har lidt mere rundt om munden, ikke? Og lidt hvidt på brystet. Du er så blot. Du er lidt større end os. Du kan også tandaftegninger midt på. De steder, hvor de har det, vi kalder tandaftegninger, TAN-aftegninger, det der. Her ved munden, her nedenunder, her nede på forbrystet. Det er samme steder som for eksempel Rottweiler og Dobermann, de har deres. De har også tandaftegninger. Det er ikke noget, man kan høre, at de er genetisk beslægtet. Altså, så kan jeg for eksempel også sige, at de her de er ikke genetisk beslægtet med en ko, selvom karlekilder er det samme. Og er sandsynligt endda det samme farvegen. Det er ikke sikkert, men det kunne det være. Den her farvekombination, det er jo også det, som nogle springerspaniel for eksempel har. Jamen altså springerspaniel, de her, nej, det er bare det samme gen. Ja, det er bare det samme gen. Jeg kan jo også godt være lyshåret, ligesom en eller anden fra, hvad ved jeg, et eller andet land fra Norge, uden at være genetisk i familien. Men jeg har bare det samme type gen. Ja, vi har alle sammen. Nu ser vi en gang. Nu må du undskylde, hvis du er ved at tisse, og jeg ikke havde set det. Ikke mors tær, skal jeg. Ikke mors tær. Men bamsen, det var faktisk rigtigt. Bamsen var ikke ved at lege med. Her er en, der vil insistere på, at putte fingrene i munden. Det var sort. Og så bed jeg ham altså med min hårde negl ind i hans mund. Og jeg skal faktisk, nu gør han det faktisk igen. Han skal lige finde ud af, hvornår sker det. Men det sker, når du... Og her er også en. Ja, pas på, ikke også? Pas på med at putte fingrene. I må gerne slikke lidt på dem. Men pas på, når du har slikket lidt. Ja, pas på ikke at komme til at putte fingrene ind i munden. For så bliver det ubehageligt for dig. Ikke også? Og det er mørk og blå. Er det ikke synd at påføre dem smerte inde i munden? Skal vi ikke sige, at det er nok mere synd, hvis vi ikke gør det? Fordi så ender det med, at vi skal af med vores hund, hvis den render og bider i os hele tiden. Er I gans? Er I lidt træt nu? Er der nogen, der er træt? Lyser, du er ikke træt. Nej, du leger med bamsen. Thank you.
Er du fræk med Bamse? Nå, driller den der. Driller Bamse. Orange og mørkeblå. Orange. Nej, ikke orange. Det er sgu ikke orange. Det er lyserød. Mørkeblå. Lyserød. Kom her. Så. Ja, det er lidt synd. Jeg får lidt dårlig samvittighed, når jeg skal bide i dem, men det er jeg sgu nødt til. Ellers så kan jeg ikke holde ud af sammenhængen. Når jeg får dem hjem, de render og bider i jer hele tiden. Tak for i dag.